Man tager lidt vand. Man tager 2-3 calciumklumper og lægger glaspladen på. Så kan man tænde det efter et stykke tid, og så kan man konstatere, at der er brændt. Der kommer et bub opad. Godt. Så tager man et stykke papir, og så siger man, jeg har nu set, at så her i kemi er det rigtig vigtigt, at man siger, hvad der er sket. Vi har haft noget vand i glasset. Vi har blandet det med calcium. Hvad er der så sket? Det sagde bub lige før, altså så ved jeg, at der er brint i. Det hedder H2. Og så kan jeg dyppe min pH-stempel ned i at sige, her, hovsa, den er blå. Altså, så er der en base i. Forsøget herover viste, at en baseion er negativ, og den hedder så OH-. Godt. Så det er altså en base i her. Hvilken base er det så? Jo, man har metallet, der hedder calcium. Calcium er i hovedgruppe 2 i det periodiske system. Derfor hedder calcium på ionform ++. Der er 1 minus i OH-, derfor skal man bruge 2 af dem, for at stykket går lige op. Og det giver altså et stof, der hedder calciumhydroxid. Sådan der, ud af det. Det her, det er altså det, der kommer i glasset her. En base, der hedder calciumhydroxid. Og gassen bobler op. Når man så går videre med det her forsøg her, så tager man et... Man skal først sige det. Hvad siger du? Man skal først tage det igennem den her. Ja, man siger det. Når man så har gjort det, så sætter man et rør ned i, og så puster man ned igennem røret. Når man puster, så tilføjer man CO2 til vores base, calciumhydroxid. Og der er det rigtig godt at notere sig, at så får man calciumkarbonat. Hvis I ved, at det er det her, det ene stof bliver, så kan jeg regne ud, hvad det andet stof bliver rigtig nemt. Så husk, det bliver calciumkarbonat, når man puster i det. Det er sådan en godt indgangsvinkel til at kunne regne det ud. Hvad var det der blablabla, der du sagde? Det var, at man skulle filtrere, altså når man kommer det ned i, så skal man hælde det fra igennem, så man får den rene væske hernede i. Så kan man puste i det. Altså hvis man sætter et filter sådan der på. Nu skal jeg have filter på. Og så filtrerer man. Godt. Det her stof, når man puster i det, så bliver det til calciumkarbonat. Og så skal man så til at sige, på den ene side, der var der der har vi brugt vores calcium. Så kan man afstemme den og sige, det har vi brugt der. Så har vi brugt vores kulstof. Det har vi brugt der. Så har vi brugt 3 ord. Vi har 2 ord der. Og vi har 2 ord her. Så vi har 4 ord i alt, og vi har brugt 3 af dem. Så har vi altså 1 O i overskud. Så har vi 2 H'er tilbage her. Så det vi har brugt mere, det er mange bruge, det er H2O. Så i glasset kommer der calciumkarbonat og vand. Og hvad er det calciumkarbonat, det er? Kridt. Kridt, ja. Så man har lavet kridt. Så derfor, når man puster i væsken, så bliver væsken hvid. Så derfor kan man indikere, at ens udåndingsluft indeholder CO2. Det er, I har lavet deres egen CO2-indikator. Det er en god perspektivering til det. Et baseforsøg mere har vi herovre. Jeg havde et lille reagensglas med noget i.